सामान्य नाजरीन, हमारी टीम मियां मुनीर साहब का इंटरव्यू लेने उनके ऑफिस जा रही है। मौजूद सामाइन, इस वक्त हम टेक्सा के फोरमैन और मारूफ कारोबारी शख्सियत मियां मुनीर के हमरा टेक्सा के दफ्तर जा रहे हैं और एक इंटरव्यू रिकॉर्ड करेंगे। इनकी शख्सियत, इनके ख़यालात और इनकी जो इंटरनेशनल मीडिया पर नज़र है, इनसे पूछेंगे और बताएंगे आपको कि ये चाहते क्या हैं और इनकी सियासी सरगर्मियाँ कैसी हैं। ये एक सोशल वर्कर भी हैं और कामयाब कारोबारी शख्सियत। आए मिलते हैं इनके ऑफिस में। मियां साहब, ये आपका जो दफ्तर है ये वोलमैन ऑफिस है? हाँ, मेरा साहब इस वक्त आप टेक्सा हाउस के अंदर है। ये हमारा वोलमैन सर्विस का क्या कहते हैं, हमारा वोलमैन सर्विस दफ्तर है। यहाँ वोलमैन ड्राइवर आकर यहाँ अपनी जो है किसी किस्म की जो प्रॉब्लम हो, बातचीत हो, वो यहाँ आकर कंप्लेन करते हैं। शुक्रिया जनाब। Jeg hedder Aslam. Hej, jeg hedder Kenneth. Ja. Jeg er salgschef her hos Chef. Taxa 435 Harmonia. Formand. Hej. Det er en radio, der er meget populær på den pakistanske, pakistanske folk, de hører den meget. Ja. Og mange af programmerne, de er live. Ja. Så især om søndagen, den bliver hørt rigtig meget hos vores taxa og landmænd og chauffører også. Ja. Så de skal være her i en time og en anden lidt sammen med mig. Og lidt sammen med Per nu. Ja, og de slutter. De har følget med på både på valg og forhold og sådan. Ja. De er sådan godt. Men det er vores chef. Ja. ये हमारा कॉल सेंटर है। यहाँ जब लोग हमारे कस्टमर जो है फ़ोन करते हैं या हमारे लड़के लड़कियाँ फ़ोन उठाते हैं और फिर जिधर टैक्सी भेजनी हो उस एड्रेस पर यहाँ से ऑपरेट होती है। तो ये 24 घंटे ओपन होता है। यस, det er nogle af vores gode folk fra radioen. Det er sådan FM Radio 1, som bliver hørt meget hos vores fører og vores meget populære radio. Din stemme hedder det Abgiver Vejs. Hej. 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 Per. Aslam. Ja. Det er vores direktør, Per Balsen, som det er chefen her i huset, og det er ham, der står for de gode opgaver, der bliver fordelt og kører huset på en rigtig god måde, sådan så alle får en god service her for huset, når de skal bruge en taxa. Ja. ये हमारा मीटिंग रूम है। जो भी हमारी मीटिंग्स होती हैं बाहर, हमारे गेस्टों, हमारे इंटरनल जिन लोगों के साथ हमने जो मीटिंग करनी वो यहाँ होती है जी। नाजरीन, इस वक्त हम टेक्सा के मेन दफ्तर में बैठे हुए हैं डायरेक्टर साहब के साथ, और उसके बाद जो फोरमैन है टेक्सा फोरमैनिंग यूनियन के मियां मुनीर अहमद साहब, ये अपने ऑफिस में डायरेक्टर साहब भी बैठे हुए हैं और मियां मुनीर अहमद साहब भी बैठे हुए हैं। वीसीआर वेलकम टू रेडियो आपकी आवाज़, टीवी आपकी आवाज़, न्यूज़पेपर आपकी आवाज़। नाजरीन, जब हमने डायरेक्टर से पूछा कि ये टेक्सा ब्रांच है क्या, तो उन्होंने क्या कहा, आइए सुनते हैं। Taxa, det er jo Københavns største vognmandsejet taxaforening. Vi er cirka 900 biler, og vi er vel omkring 700 vognmænd. Taxa, vi har eksisteret i mere end 100 år, og vi er de største i København. Vi har en meget grøn profil. 60% af vores taxaer kører grønt, det vil sige, det er 0 emission. Og til forskel for vores konkurrenter, så er vi vognmandsejede. Vognmandsejede, det vil sige, at det er simpelthen vognmændene, der ejer os. Og vi er ikke ejet af nogen kapitalfond. Vi er ejet af vognmændene, det vil sige, at vi har cirka 700 ejere, som træffer beslutningerne ved vores årlige generalforsamling. Hvor mange medarbejdere? Vi er alt i alt er vi, vil jeg tro, 75 ansatte. Vi er vel 65 fuldtidsansatte
Og i selve administrationen er vi 35-40 ansatte. Vi har medarbejdere, der sidder og tager telefonen døgnet rundt, og det er så de sidste 30, som gør det. Så kører overskud eller underskud? Jamen, vi har haft 9 gode år med overskud, og så havde vi sidste år med et rimelig stort underskud. Men sædvanligvis så er det en velsmurt forening, som har et overskud. Ikke specielt stort, men vi har et overskud, sådan så vi kan klare os selv. जब हमने पूछा कि मियां मुनीर दोबारा फोरमैन बन गए हैं तो उन्होंने क्या कहा? Det er rigtig godt for Taxa. Taxa har i den grad brug for ro og arbejdsro til at kunne træffe de rigtige beslutninger. Vi er inde i en stor turnaround, havde et meget stort underskud sidste år, og det skal vi have fjernet. Vi skal skabe positiv bundlinje, og der er ingen tvivl om, at Munir han er den helt rigtige til at skabe den fornødne arbejdsro. आप किस मॉडल की गाड़ी और किस तरह की गाड़ियां आप अपनी जो है FIA का 5 में लेते? De biler, som vi bruger, det er Taxa. Vi har alle former for Taxa, altså sedaner, stationcar, store vogne. Vi har ikke specielt mange liftvogne, dem har vi 6 af, og vi har ingen busser. Så det, som vi taler om, det er personbefordring i mindre biler. जब हमने FIA से डायरेक्टर से पूछा कि आपका AT सिस्टम किस तरह का है तो उन्होंने क्या कहा, आइए सुनते हैं. Vores turformidlingssystem har vi haft nu i, det har vi jo haft nu i 3-4 år, og vi har stadigvæk nogle udfordringer med det. Vi er kommet meget langt, har fået repareret på det løbende og tilpasset det løbende, men det er ligesom ved alle nye systemer. Vi har de udfordringer, som der findes, når man tager et system i brug, men vi klarer os, men kan sagtens blive bedre, og det skal vi også blive. Ja, hvad er frem til 4x35? Jamen, vi går jo en meget, meget stor fremtid i møde. Der er jo ingen tvivl om, at vi er de bedste. Vi er dem med de fleste erhvervsaftaler. Vi er dem, der har den mest grønne profil. Jeg synes, at der er ingen tvivl om, at det brand, som Taxa 4x35 har, det er utrolig stærkt. Vi er kendte ud over også bare København, altså vi dækker jo også meget af Sjælland. Vi har lige vundet et meget, meget stort udbud, Københavns Kommune, med fastkørsel af skolebørn, og det er i den grad en tillidserklæring, at vi kan køre den slags ture. Det kræver ikke kun et erhvervskørekort, det kræver ikke kun taxaerfaring, det kræver også pædagogisk indsigt på den allerhøjeste hylde. Så det er en stor tillidserklæring, at vi har fået lov til at køre de ture, og det skal vi nok få gjort. Vi har mange lyttere til Taxa-chaufførerne om natterne. Hvad skal du sige til ham? Til vores lyttere? Ja, jeg skal sige dem tusind tak. De gør et virkelig, virkelig godt stykke arbejde. Kører Københavns borgere hjem sikkert, godt, og det er ingen tvivl om, at vi udfører selvfølgelig et stykke arbejde, som giver os den daglige indkomst, men vi udfører også en stor samfundsopgave i den persontransport, som skal finde sted, og vi gør det meget, meget ansvarligt med vores grønne profil. Så der er ingen tvivl om, at det, som bærer Taxa, og det, som holder Taxa op, det er alle vores dygtige vognmænd og chauffører. जब आज असलम मेयर साहब ने सवाल किया तो उन्होंने क्या कहा? मीट्रो आने से पहले टैक्सा का बहुत ज़्यादा कारोबार था। क्या मीट्रो के आने से और बसों की ज़्यादा तादाद में आने से टैक्सा का कारोबार थोड़ा कम हुआ है या उसी सतह पर है जो पहले था? Per, det som vores ven han siger, jeg tror næsten du har forstået det. Det var noget med metro i hvert fald. Metro og vores udvidet bussystem, det offentlige, hvad skal vi sige, transportmiddel, man har fået. Ja. Har Taxa, eller taxi for den sags skyld, er de blevet ramt af det med omsætning? Jamen det er vi da, men vi eksisterer skam i bedste velgående. Der hvor vi har rigtig meget af vores indkomst, er jo ikke så meget ved personbefordring for private. Det vi lever af, det er rigtig mange erhvervsaftaler.
Og det bliver ikke løst igennem busser og metro. Men det er klart, at den personbefordring, som vi har, jamen den bliver der ramt af en meget mere effektiv infrastruktur, som metro gør. Skal man i lufthavnen, jamen man kan jo tage metroen derud, og du bliver nærmest sat af direkte i terminalen. Men stadigvæk er taxa et rigtig foretrukket transportmiddel, og vi har vores berettigelse. Vi savner at blive accepteret på lige fod med for eksempel busser, kunne køre i busbaner osv. Det synes jeg, det er en stor fejl, at vi ikke kan det, for vi er et ekstremt vigtigt transportmiddel, som samfundet i den grad har brug for. Tusind tak